Da jeg var lille, der ville jeg rigtig gerne være dyrlæge. Fordi jeg havde 2, 3, 4, 5 katte igennem min barndom, og jeg elsker dyr. Da jeg var lille, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at være arkeolog. Fordi jeg synes, det var utroligt spændende at grave døde ting op i jorden. Og så ville jeg gerne være forfatter. Og så ville jeg gerne være filminstruktør. Det meste af mit liv, så har jeg faktisk drømt om at blive statsautoriseret revisor. Jeg drømte om at være Hollywood-frue. Jeg drømte om at være pilot. Da jeg var lille, ville jeg gerne være dyrlæge. Men så fandt jeg ud af, at man nogle gange skulle aflive dyr og skære dem op og sådan noget. Jeg tror, jeg drømte om at blive professionel fodboldspiller, som jeg tror rigtig mange drenge de går rundt og drømmer om. Da jeg var barn, så drømte jeg om at være politimand. Jeg drømmer nok om at blive musiker, og det gør jeg nok stadigvæk. Jeg vil utrolig gerne være Superman. Og hvad er så drømmen nu? Nu vil jeg godt være psykolog. Jeg vil i hvert fald gerne ud at rejse. Nu vil jeg bare gerne ud og tjene nogle penge. I dag, jeg vil gerne læse idræt på universitetet og drømmer om at få en masse med mennesker at gøre. Så vil jeg gerne læse enten til medicin, eller måske uddanne mig som pilot. Jamen, nu er min drøm faktisk om at blive jurist. Jeg skal ind og læse jura her efter gymnasiet. Jeg kan godt lide musik, men det ender sgu nok med, at jeg bare bliver håndværker eller sådan noget der.